Og se din opfindelse i brug. Jamen det er rigtig fedt, og det er lige nok det her, vi gerne vil, at folk står her i køen ind til Northside og ved ikke rigtig, hvad de skal lave, og står måske lige og drikker den sidste tår øl, og så har de lige lidt at lege med, inden de kommer ind på pladsen, så det er helt perfekt. Hvordan har det været at udvikle den her? Det har været rigtig sjovt, og vi har brugt mandag, tirsdag og onsdag i den her uge på at bare bygge og save og lege med musikken. Det meste jeg har stået for, men også været i gang med hammer og sav. Har du lært noget, du kan bruge til studiet bagefter, eller hvordan er det? Jamen altså, jeg har jo stået for den musikalske produktion i det, og det er meget relevant for musikvidenskab, hvor vi også har et fag, for eksempel, der hedder musikalsk produktion, hvor hvordan man sammensætter et nummer, og hvordan man kan gøre det brugervenligt for folk. Er den fed? Ja, den er mega nice. Den er meget, meget, meget sjov. Og bliver den stående hele weekenden? Den står her resten af weekenden, ja. Og så håber vi, at den holder til de her 25.000 mennesker, men indtil videre, der kører det for den. Mit navn det er Ebbe Vestergaard. Jeg er projektleder på InnoSight 2013 her på Northside Festivalen. Og InnoSight det er et koncept, som er udviklet af Aarhus Universitet i samarbejde med Northside. Og InnoSight byder i år 2013 på en hel masse forskellige ting, blandt andet nogle foodforskere, som også har været på Foodfestivalen, der præsenterer nogle sunde shots, nogle sunde snacks, man kan få her, når man har brug for at få lidt andet end øl og burger. Og de har også nogle planter og nogle krydderurter med, så man kan se lidt om, hvordan tingene de bliver lavet. Og hvad er det, I har med? Prøv at fortælle lidt om, hvad er det, der står herovre? Det her det er forskellige frysetørrede bær- og krydderurter. Fordi at et af de projekter, som vi fortæller om her, det er, hvordan man kan anvende de her bær- og krydderurter til at konservere kød med. Økologisk kød må ikke tilsættes nitrit til at konservere det, så der kan man i stedet anvende nogle af dem her for at få et mere, et produkt, der kan accepteres og som ikke indeholder lige så meget kemi. Virker det? Ja, det gør det. Vi, blandt andet kan man se heromme bagved, hvis man kommer herind, at ramsløg faktisk hæmmer vægten af forskellige bakterier. Sådan så at kødet kan holde sig længere. Og hvad er det, der står her? Jamen, det er vores peberrodsplante, som vi har taget med, fordi vi gerne vil vise, hvordan en peberrod ser ud, og blandt specielt også planten. Hernede kan man se roden. Vi har lavet et lille hul. Og sådan her ser planten ud. Hvad er det særlige ved peberrodsplanten? Jamen, at folk ikke ved, hvordan den ser ud, tænker jeg. Det er da meget sjovt, og fordi at de fleste bare kender peberrod, sådan noget revet, noget man køber nede i sit supermarked. Og så har I en quiz med. Prøv at fortælle lidt om den. Jamen, vi har en quiz med, hvor vi kan dufte til nogle forskellige krydderurter, hvor folk kan komme og deltage i konkurrence. Så, prøv at vise mig, hvordan man gør. Jamen, man tager en flaske her, og så trykker man lidt på den, og så dufter man, og så tænker man, jeg ved, hvad det er, eller hvilken mad bruger jeg det her i. Den her, den lugter rigtig meget af pizza. Og det er så oregano, der er i. Og nu holder jeg over snyder og holder for nummeret her. Uh-oh. Ja, den kan jeg godt. Det er nemlig estragon, fordi den dufter banis. Hvis vi går videre, så har vi i år to piger fra Ingeniørhøjskolen, som præsenterer et gulv, der kan generere strøm. De har en prototyp med, hvor man kan få lov til at se, hvordan det er, at bevægelse rent faktisk kan generere strøm, hvis det er, man går lidt livligt. Hvad har I lavet her? Vi har set på noget, der hedder energi ved bevægelse, eller bevægelsesenergi, som er en del af energihøste. Og der har vi primært set på, hvad man kan få ud af at danse på et dansegulv. Og så analyseret nogle forskellige metoder, man bruger allerede nu. Så det er simpelthen, når man står hernede til festivalen og hopper, ja. Så kan man være med til at lave scenelys, for eksempel. Hvornår er hele dansegulvet foran Northside-scenen plastret til med dem her? Det ved jeg ikke. Et par år i hvert fald. Det er ikke næste år. Der er altså lige lidt tid til, at det sådan virkelig kan betale sig, fordi det er dyrt at producere lige nu. Der er nogen, der skal arbejde med metoderne for at gøre det billigere. I InnoSight 2013 er der også iværksættere. Jeg er blandt andet selv en af de iværksættere, som er i Studentervæksthus Aarhus, som er et projekt under Aarhus Universitet.
Studentervæksthus Aarhus tilbyder iværksættere, at de kan komme ned og få sparring og rådgivning i det at starte deres egen virksomhed. Så har vi den sidste installation, som vi også havde på InnoSight 2012. Det er smagsdommeren, som du kan stå og have sjov med sammen med dine kammerater. Smagsdommeren er udviklet af Playground Marketing med Lasse her. Hej Lasse. Hej Ebbe. Kan du fortælle lidt om, hvad smagsdommeren kan? Smagsdommeren er en installation fra Aarhus Universitet, hvor Northside-besøgende kan give feedback til, hvorfor Aarhus er en fed studieby, og samtidig have lidt sjov med at få en udklædning på. Så det vil sige, at hvis jeg stiller mig hen her og svarer på, hvorfor Aarhus er en fed studieby, så kan jeg få et billede med mig på min telefon? Du kan få den med dig på din telefon, du kan dele den på Facebook og Twitter og Instagram, hvor end du befinder dig på de sociale medier. Og så til sidst, så har vi for alle gæsterne, vi har et opholdsrum herude med en hel masse stole. Vi har nogle bordfodboldbord, som Studenterhuset har bidraget med, og de vil stå for en konkurrence her lørdag og søndag, hvor man kan vinde billetter til næste års Northside Festival. Og vores sidste projekt er vores væg, vores InnoSight væg, hvor man kan se hashtag InnoSight 2013 er det, som man kan bruge for at få sine billeder på Instagram sammen med os andre. Så det er alt i alt det, InnoSight 2013 tilbyder. Vi er rigtig glade for, at vi i år i samarbejde med Northside Festivalen kan få lov til at udvikle det her koncept, hvor vi i samarbejde med en hel masse innovative projekter og personer fra Aarhus Universitet kan give lidt en smagsprøve på den innovation, som vi går og laver på Aarhus Universitet. Og det kan I jo også se på min trøje, hvor der står smagsprøve.